jo fra Bornholm. Så hvordan er det for dig at spille musik herovre? Jamen, det er fantastisk at komme hjem, fordi jeg jo er opvokset på Bornholm, og kan huske, hvordan det var at stå med hårbørsten foran spejlet og drømme om en dag at spille på store scener og leve af musik. Og det gør jeg jo i dag, og nu er jeg nu er jeg her på Hammershus, og glæder mig så meget. Jeg glæder mig simpelthen så meget. Fedt. Der er jo sket rigtig meget på musikscenen på Bornholm de sidste par år, kan jeg forstå på det hele. Og når du jo er herfra, hvordan har du set musikken udvikle sig i løbet af al din tid? Altså, jeg kan huske, at da jeg selv voksede op herovre, var der et meget rigt musikliv. Jeg tror, at Bornholmerne har generelt også altid elsket musik, og altså, når man kommer overfra og spiller på Bornholm, er det altid en speciel oplevelse. Der er en kæmpe opbakning, og det synes jeg også, der var som ung i Bornholms Musikhus. Og jeg faktisk også arbejdet i en overgang. Så er det jo, når man er på en ø, altså, det er jo sådan lidt specielt, fordi at der jo ikke er alle de der kæmpe store kulturelle begivenheder og teatre og alt, hvad der nu kan være mega inspirerende. Men det skaber måske også en anden form for, at folk laver noget selv og skaber noget selv og finder deres egen lyd først og fremmest. Ja. Og nu er det jo første gang, du spiller til Hammershus-koncerten her. Hvilke forventninger har du til den her koncert? Jamen, altså jeg tror, jeg kan sige, at det bliver det smukkeste sted, jeg nogensinde har spillet, og måske også kommer til at spille. Jeg har svært ved at forestille mig en bedre udsigt. Så har jeg bare forventninger til at stå på min This is my hood, og være en del af det, og give myself away. Dejligt. Nu er det jo sådan en slags støttekoncert, hvor overskuddet går til forskellige bæredygtige projekter, blandt andet i Afrika. Hvad tænker du om det? Jamen, jeg synes, det er vigtigt. Altså, man kan sige, hvis vi alle sammen gav en hånd, så ville give en hånd til Afrika. Det ville jo være fantastisk, og jeg er sikker på, at verden så ville være et andet sted. Og så synes jeg, det er et super flot initiativ. Altså den her Fairtrade Festival, som er kommet på benene, og som er her, og kunstnere kan ligesom komme og gøre det, de kan. Og det er jo ikke et stort bidrag, men det er et bidrag. Og jeg har valgt at komme og spille her. Det er jo stort set den eneste festival, jeg spiller i Danmark i år. Okay. På det grundlag, jeg synes, det var vigtigt. Ja. Jeg vil selvfølgelig også gerne komme hjem og spille, men jeg synes også, at det virkelig er noget, jeg kunne stå indenfor. Så behøver jeg måske dog nok at spørge dig om Fairtrade generelt. Hvad du tænker om det, og om det er noget, du også selv går ind for og støtter? Ja, jamen selvfølgelig støtter jeg Fairtrade, fordi det er fair. Ja. Køber du selv Fairtrade-produkter? Ja, det gør jeg, og jeg gør det specielt, når jeg bruger mit tøj. Ja. Der har jeg nogen, som jeg handler hos, fordi at jeg ved, at helt ned i produktionen og den måde, at det hele bliver til på, er en human måde, og en måde, hvorpå at det også skaber noget. Altså. Der tænker jeg over det, og ellers så prøver jeg jo bare at leve så Fairtrade-agtigt som muligt.